Naturbaserede løsninger er multifunktionelle, omkostningseffektive handlinger, der adresserer forskellige samfundsmæssige udfordringer ved at beskytte, understøtte eller genoprette økosystemer, samt fremmer både biodiversitet og menneskers trivsel. Men vidste du, at naturbaserede løsninger kan understøttes af forskellige policy-tiltag? I Region Hovedstaden har vi et særligt fokus på naturbaserede løsninger i forbindelse med klimatilpasning, da vi har indskrevet det i den regionale udviklingsstrategi. Strategien er politisk vedtaget, og den sætter retning for de projekter og de indsatser, vi arbejder med. Og dermed er naturbaserede løsninger en integreret del af vores arbejde. Det betyder blandt andet i praksis, at vi er med til at fremme brugen af naturbaseret kystbeskyttelse med blandt andet inspiration fra Køge Bugt Strandpark. Advice-projektet vil frembringe anvendelige råd og forslag til policyudvikling, der skal strømline og udbrede naturbaserede løsninger, samt til højde for incitamenter, planlægning og implementering, vedligeholdelse og monitorering af naturbaserede løsninger på både nationalt, regionalt og lokalt niveau i Norden. Har du lyst til at vide mere? Så se flere råd i vores håndbog.